Så er vi fucking biltema. Jeg vil se, om jeg kan køre dig yber på den barspil. Shit! Er du sindssyg, mand? Er du gal? Gal, mand. Den klarer det som ingenting. Fucking bedre end en crosser, mand. Skal vi se, om vi kan komme ned igen. Er du sindssyg? Det her, det er fucking farligt. Wow. Shit. My god. Er du syg, mand? Polisen var der. Han peger til polisen, som er der. Er det polis der? Vi fuck her kommer dit. Hvad? Sjæl som du har plukket. Shit, der er fandme nogen, som har lavet uheld. My god. Er du sindssyg? Hvad er det, som har hændt? Shit. Oh shit! Det var en liten skada. En moppe var kört. Har du han som körde på moppen? Är han också där, han som körde på moppen? Nej, det var en liten buss, jag vet inte. Det var en kort sak. Shit! Det var bara kastet. Det måste ju varit en riktig smäll. Ja, man ser det. Oh shit, och det är en av de dyra moppen. Oh, thank you, Lira Rana! Jeg giver den til hende. Gå du, jeg får kæmpe kørt han efter mig. Hæ? Ja. Ja. Jeg troede, han ville tage mig, mand. Er du sindssyg?
at han ville tage mig, mand. Bro, han ville tage den. Han hørte det, når vi kørte dit. Du ved, når vi kørte forbi, så hørte han vendte hyvet med det samme. Fucking klam politi, mand. Han prøver at tage min fucking knaller. Han kommer mod mig og spørger, om det er en 25 knaller. Og jeg kunne bare se på hans fucking ansigt, at han ville tage den, mand. Jeg kører lige min kæreste ned til færgerne. Her i Helsingborg. Og det er en færge, som kører til, eller sejler, eller hvad fanden det hedder, til Helsingør. Og det tager kun cirka 25 minutter. Og derfra skal hun så tage toget fra Helsingør station til Klampenborg station. Er du sindssygt, det var tæt på, mand. Shit, mand. Det her, det er så den svenske fængsel her i Helsingborg. Den hedder Kavaleristen. Det er nok det grimmeste navn, jeg har hørt i hele mit liv. Jeg bor lige ved siden af det største indkøbscenter. I dag så skal vi til Danmark, og hun skal med der, men der er meget tul og politi, når man skal forbi grænsen, og når man skal tage færgen. Så jeg bliver nødt til at skifte mit luftfilter til original, og min udstødning til GNL Go, bare for at den ikke skal larme så meget. Så ja, vi tager afsted nu. Knaller den? Den lyder ikke som sig selv. Man kan næsten ikke engang høre den. Det var på den her motorvej, jeg kørte. Men nu kan I jo godt se, at jeg kører på en cykelsti. Jeg har virkelig ikke tænkt mig at tage motorvejen igen. Lige nu er vi på vej til færgerne her i Helsingborg. Det ligger i byen. Det er cirka de... Ja, hvad fanden er det? Jeg tror, det er 15 km dertil, så det er ikke så langt. Vi er der cirka om 5 minutter eller sådan noget. Jeg kan virkelig mærke forskel på GNL i går og jeres skole i ære. De er så syge, de der skateboard. Hvor er de dog syge, mand? Største amatør, de her bilister herovre. Det er de største amatører nogensinde. Så vi er ankommet til færgerne, og det er her, man kommer fra Helsingborg til Helsingør. Okay, så kører vi ind i færgen. Det lyder totalt mærkeligt. Så går vi derop. Okay, så går vi ind. I skal aldrig spille det her. Man vinder aldrig. Det er en ren joke, det her. Har vi kaptajn? Ja. Og så går vi lige ind i butikken og nasser noget parfume. Okay, vi går lige op på dækket. Vi har lige købt en wannabe cocktail.
Er du sindssyg? Der har vi Kronborg Slot, eller nej, vi er stadigvæk i Sverige. Jeg troede lige, det var Kronborg. Skriv lige ned i kommentaren, hvis du har været på de her færger. Det er jo sindssygt, det lugter af Gud ved hvad. Det her, det er så Helsingborg. Utrolig smukt. Og så har vi Danmark derovre, som vi skal til nu. Hvis jeg falder i, så er jeg færdig. Så kan vi ind til Danmark. For første gang med den her scooter her. Er du sindssygt, de kommer til at stoppe mig nu? Vent, kan politiet ikke efter mig? Hej! Er I dansk? Nej, vi er fra Sverige. I er fra Sverige? Men jeg er dansker, og jeg har boet her hele mit liv, ja. Så du kender godt reglerne, forskel på Sverige og Danmark med en knallert, der sidder 2 på? Må man slet ikke, hvis det også er en svensk knallert? Nej. Reglerne er de samme i Danmark. Og jeg er godt klar over, man må i Sverige. Men det må man altså ikke i Danmark. Så der skal I finde en anden løsning. Jeg var næsten godt klar, når I nu kom fra færgen. Altså, ja, præcis. Så hvor skal I hen? Jeg skulle til min mormor, for jeg har nogle ting fra Sverige af, som jeg skal give hende. Hvor bor hun hen? På Nordvej. Ja, og der er jo ikke så fandens langt igen. Nej. Den er lidt tung at trække op ad bakken, men... Ja, præcis. Ja, vi tager bare bussen eller noget andet, så... Find en anden løsning i hvert fald, ikke også? Det skal jeg nok. Og så lige en løftet pegefinger. Det skal jeg nok. Ja, det er godt. Hej. Kan man komme lige til det? Ja. Hvorfor kan det stærke? Hæ? Kommer til at få et fedt billede her. De var godt nok flinke. Kom. Okay, lige nu så trækker vi knallerten. For jeg vil helst ikke være respektløs over for politiet og så bare begynde at køre med det samme igen. Så jeg venter lige til vi kommer på sådan nogle småveje, hvor politiet sådan ikke er så meget. Og så får vi at se derfra. De var virkelig flinke, de der. Havde det her været i Sverige, havde de taget den med det samme. Der er ikke så meget der. Skal man tage en øl, eller skal man bare tage en Red Bull, eller skal man bare tage en Sommersby, eller en Fanta, eller en Pepsi, eller en Faxe Kondi? Hvad skal man tage? Det er det store spørgsmål i dag. Hvad skal man tage? Jeg ved ikke, om jeg bare skal have en Red Bull. Ja, jeg tror, jeg tager en Red Bull, hvis det er iskold. Så tager vi bare selvscanning. Hej, kan vi selvscanne tingene her, eller? Så er vi i Helsingør, mand. Og det varmer her, end det er i Sverige. Selvom det er kun 20 minutter fra hinanden. Og menneskerne her kigger bare på mig og tænker, hvem snakker han med? Ja. Så har vi lige en iskold Red Bull her. Skriv lige ned. Og så har vi også en Sunjoy. Sunjoy, de sælges ikke i Sverige. Det er totalt dårligt. Jeg forstår ikke, hvad deres problem er, men det er simpelthen så dårligt. Hvorfor ligger der en stol midt i alt? Og en tv. Og i tv. Velkommen til Helsingør 3000. Hvis du er i Helsingør, og du skal have noget på den dumme, hvis man skal sige det på den måde, så findes der mange piger hernede, som giver dig dine lyster, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det ligger lige midt inde i Helsingør. Det er virkelig en stor risk, det her.
Men det er ikke for sjovt, de kalder mig for risk-taker. Her har jeg gået i skole til 9. klasse. Utrolig sindssygt. Er du sindssyg, at det stadig er en skole? Okay, så er vi på vej hjem. Jeg skulle lige til min oldemor, og hun bor stadig her i Danmark. Så jeg håber, vi kommer godt hjem, uden noget politi. Sådan der. Så er vi snart ved stationen, hvor vi skal tage færgen. Ja. Jeg har lige mødt mit fætter her, mand. Er du sindssyg, mand? Wow, dealo! Okay, vi er der næsten. Og det var lige præcis herover, de stoppede mig. Vi tager lige en ulovlig genvej. Hej. Tak skal du have. Ja, det er sindssygt, den lyder godt. Sådan der. Så er vi næsten i Sverige. Nu skal vi bare forbi fuglen. Okay, så kører vi. Jeg håber fra hele mit hjerte, at fuglen ikke er der, og politiet. Det er okay, hvis fuglen er der, men bare politiet ikke er der. Og jeg bliver nødt til at køre de 30 km i time. Han er ligeglad, ham der. Han er iskold. Okay, det ser ud til, at de ikke er der. Nej, jeg tror ikke, de er der. Er du sindssygt perfekt? Perfekt, de er der ikke, mand. Nu er vi lige så fri som en fugl. Så er vi endelig kommet hjem efter 100 år. Og det er virkelig godt, at vi kom sikkert hjem uden noget politi, og jeg ved ikke hvad. Og fandme dejligt, at politiet i Danmark var så flinke. Det er sgu da for sygt, mand. Så ja, det var alt for den her video. Hvis du er ny her på kanalen, så husk lige at subscribe og så like den her video. Og så ses vi i næste video. Vi ses, mand. Velkommen til en fucking ny video. Som I kan se, er det lidt senere på dagen. Jeg har aldrig lavet en video, når det er aften, men det tænkte jeg skulle lave i dag. Jeg ved ikke, hvilken fucking dato det er, men det er fucking varmt. Klokken den er snart 10 eller 11, og det er stadig fucking 26 grader. Det er jo en ren orgasme, det her. Som I kan se, solen er ikke engang gået helt ned endnu. Så det jeg har tænkt mig at gøre i dag, det er at tage en tur til fucking McDonald's og se om vi kan få nogle sindssyge videoer. Så bare blive fucking hængende. Jeg tror I kan se ret godt nu forskel på lysene. Jeg håber bare ikke den dør.
Det er så de kedelige gule lys. Og det er så at sende nogle lys. Det lyder utrolig godt. Det er jo helt sindssygt. Så er vi i fucking mækken, mand. Og nu skal vi have noget at fucking spise. Jeg har spist McDonald's de 3 eller 4 seneste dage. Det er jo helt sindssygt, mand. Er du sindssyg, mand? Altid lang kø her, det er jo helt sindssygt, mand. Den her McDonald's her, den har åben 24 timer i døgnet. Det er helt sindssygt, mand. Det er derfor, der er så fucking mange mennesker hele tiden, mand. Altså, det spiller ingen rolle, hvilken tidspunkt du kommer her. Der er altid mange mennesker, mand. Det er jo helt sindssygt. Hvad laver du, mand? Er du i en bil? Hvad fanden, mand? Har I også sådan en McDonald's-app i Danmark, hvor man kan få meals billigere, og så kan man også optjene point? Som vi kan se, så har jeg 803 point. Og for de point kan jeg få en fucking Big Mac-menu, mand. Jeg kan få alt det her, som har noget grønt på sig. Det er helt sindssygt, mand. Så skriv lige ned i kommentaren, om I også har den her app her. Hvis I ikke har det, så er det fucked up. Jeg svæver, mand. Jeg svæver! Shit, så er politiet bag ved mig. Shit, det er noget lort. Er du sindssyg? Vi er lige der. Jeg skal være klar til at lægge min telefon i hånden. Jeg tror, de prøver at komme efter mig. Jeg tror, de er fandme efter mig. Er du sindssyg, mand? Er du sindssyg, mand?
Vi har lige fundet vores fucking GoPro, og det er altså sådan her, den ser ud. Men den fungerer stadig perfekt, det er bare linsen, som er helt fucked up. I pull up, you know I be moving. Whipping the four and I'm cruising. The money I'm speaking is fluent. All of my business